tror, vi kommer lidt videre på vores elefanttur. Og nu skal vi vist ned til en flod, ser det ud til. Igennem en masse vand. Og nu går det ned ad bakke. Han hoppede af elefanten lige før for at tage billeder af os. Så der bliver jeg godt nok lidt urolig, hvis den her elefant er meget gik. Men nu ser vi, hvad der sker. Jeg tror, den er glad. Den har også stoppet nogle gange, fordi den har været sulten. Okay, nu går det ned. Okay, der sprøjter vand. Hold på kameraet. Okay. Nå, den er tørstig. Ja, den sprøjter lidt vand. Jeg skal lige smage på vandet. Jeg er blevet drøbet. Nej, vi skal ikke igennem vandet. Hvorfor skal vi ikke det? Vend om. Nå, det var... nu går det noget ret op. Jeg håber ikke, den her kurve falder af. Det bliver lidt våde. Sådan er det. Nå, vi skal ikke igennem vandet alligevel. Vi skal bare ned og smage på det. Men det var da også meget sjovt. Og der kommer der en modkørende elefant. Må vi hellere holde over i højre side. De kører så godt nok i venstre side her i Thailand, men det siger vi ikke nu. Det ved elefanterne ikke. Det ved elefanterne ikke. Fint nok. Åh, her. Vi siger lige goddag. Vi har faktisk fået at vide, at den her elefant hedder TikTok. Hej. Så dytter vi lige. Goddag. Den har været på ryggen. Ja. Og vi bevæger os videre. Da, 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 da. Og stop.